Det er blevet til 3 kampe på 7 dage for dit vedkommende. Du hæver 2 gange clean sheet. Er du en tilfreds mand? Ja, jeg er sgu en tilfreds mand. Det er dejligt at komme ind på sådan et hold, som der sætter en af i og forsvare kassen dernede. Og samtidig med det, så er vi også uhyggeligt skarpe op i den anden ende. Så ja, det er skide godt, og det er dejligt at være i gang herude, det synes jeg. Det var det lignede til tider en magtdemonstration i weekenden mod HB Køge 3-0. Ifølge statistik, så har de ikke en eneste skud inden for ham. De havde ikke så meget. Det var mere, fra min side var det mere noget spil med fødder, og selvfølgelig så snakker vi et forsvar. Men det er klart, der blev lukket godt af fra vores side. Jeg husker kun en enkelt fra Gundelag, som der kommer et overlap og sparker mod langt, som altså, det skal ikke til som en chance, men det er det eneste sådan rigtige arm med hænderne, tror jeg faktisk, ud over det indlæg. Så ja, det var en dejlig nem kamp. Hvad sætter du mest pris på? Jeg sætter mest pris på at spille nogle kamp. Det er klart, det er det, der får enhver spiller til at rykke sig. Samtidig med det, så er jeg faldet sindssygt godt ind i truppen. Og har også en dejlig, dejlig hverdag herude, ikke? Får knoklet på diverse steder, som man nu kan, og får lagt på, både på banen og i gym. Så det er dejligt at være, og jeg er sindssygt glad og tilfreds for mit skift herud til. Vi har lige en pokalkamp, der venter mod Holbæk onsdag, ellers er der en landsholdspause her i weekenden. Vi ligger godt til tabellen, gør vi? Jo, jeg synes, vi ligger i den rigtige ende, kan man sige. Og vi har jo selvfølgelig også spillet til, at vi skulle ligge deroppe, synes jeg. Har scoret en masse mål, og samtidig med det har vi også lukket godt af nede i den anden ende. Så det ser rigtig godt ud, og det skal vi bare fortsætte med at holde snuden lige i spor, og så skal det nok blive en rigtig god sæson for os der.